Jamen, så vil jeg godt byde velkommen til erhvervsministeren, udvalgsmedlemmer, tv-seer og så videre til åbent samråd her i udvalget for øer og landdistrikter. Og det handler jo i dag om lån i landdistrikter. Samrådet optages, og man kan se det igen på tv, Folketingets tv, som findes på ft.dk. Og det er både erhvervsudvalget og indrigs- og boligudvalget, som er inviteret til at deltage i det her samråd. Og mødet gennemføres både som et fysisk og et virtuelt møde, og vi har faktisk rigtig mange med virtuelt også. Det er Niels Flemming Hansen, Kent Mikkelsen, Christoffer Aagaard Melson, Thorsten Schack Petersen, Per Larsen, Katrine Oldag og Kim Valentin. Og der er afsat en time til samrådet, og jeg vil starte med at give ordet til spørger for en motivation af samrådsspørgsmålene. Værsgo, Peter. Tak for det, formand. Og tak til ministeren for at stille op i dag. Vores landdistrikter har som alle andre dele af vores samfund behov for adgangen til kapital. Det gælder både til erhvervelse af boliger, men også til investeringer i erhvervslivet. Og der har igennem et stykke tid været en diskussion om, og nogen vil sige en formodet mistanke om, at vi har en udfordring i landdistrikterne. Derfor afholdt det her udvalg blandt andet også en høring tilbage i februar, for at komme det spadestik dybere, der gør, at vi kan finde den helt rette løsning. I dag der kredser vores spørgsmål sig omkring de afslag, ministeren har fået i hans postkasse. Hvordan bringer vi denne viden ind i det samlede billede, således så, at vi får det bedst mulige grundlag for at finde den rigtige løsning. Fra venstre side der er vi interesseret i at finde den helt rette løsning til at dæmme op for det her. Og det er det lys af vores spørgsmål, de skal ses. Jeg går ud fra, at ministeren han svarer på samtlige spørgsmål under et, og så tager vi diskussionen bagefter. Godt at se dig, minister. Tak, og så giver jeg ord til ministeren for en besvarelse. Tak, og tak i lige måde. Og tak for at kunne få mulighed for at møde udvalget igen. Det er jo altid en stor fornøjelse at møde landdistriktsudvalget, fordi jeg jo oplever, at her forenes partierne også lidt på tværs af de vanlige skel i et arbejde for at sikre et Danmark i bedre balance og hjælpe vores yderområder. Og det er jo det handler om i dag også. Og hele det her spørgsmål om adgang til at sikre lån på landet, det kan jeg lige skal sige, det er en hjertesag for mig og for regeringen, og jeg tror, at det i virkeligheden er det for mange af os politisk. Jeg mener helt grundlæggende, at Danmark, det skal være et land, der emmer af lige muligheder, uanset hvilket postnummer man bor i. Realiteten er desværre bare den, at der på nogle områder ikke er lige muligheder. Og det er blandt andet, når det handler om muligheden for at bosætte sig rundt omkring i vores dejlige land, og med en særlig udfordring for vores yderområder. Derfor skal det være lettere for danskere at drive virksomhed, stifte familie og finde drømmejobbet og drømmeboligen i hele landet. Og vi har i mange, mange år hørt, at affolkning i yderområder, det er en megatrend. Det var ikke noget, vi kunne gøre noget ved. Vi skulle bare indstille os på, at der var tomme og affolkede landdistrikter, fordi som vi fik at vide mange af os, tror jeg, nogen ville kunne genkende til, jamen så var det her jo et udslag af urbanisering. Det var en global megatrend. Det kunne man politisk ikke gøre noget ved. Det var bare sådan, verden nu engang var. Den gode historie er, at det heldigvis ikke er sandt. Og at vores landdistrikter har meget at byde på. Og jeg tror da særligt her under coronakrisen, der er det noget, der tyder på, at rigtig mange danskere også har fået øjnene op for nogle af de dejlige dele af Danmark, man måske ikke er vant til at besøge. Og derfor skal vi i fællesskab her i Folketinget sikre et Danmark i bedre balance. Og det betyder, at vi skal sikre gode muligheder i vores landdistrikter. Det er et politisk ansvar, og vi kan gøre en politisk forskel. Altså når vi kunne klare en pandemi, så kan vi også klare at skabe et Danmark i bedre balance, hvis vi vil det, i fællesskab her i Folketinget. For os i regeringen, der er det en ambition, at Danmark skal hænge bedre sammen. Vi skal have nogle grønne, dejlige byer og en hovedstad, der er i udvikling, men vi skal også have velfungerende provinsbyer, små bysamfund og levende landdistrikter. Over lang tid har vi desværre set det omvendte. Mere og mere er blevet centraliseret,
og den stigende centralisering har bidraget til at afvikle i stedet for at udvikle nogle af de egne af landet, der ligger uden for vores store byer. Jeg tror alle sammen, vi her i udvalget kender byer med tomme butikslokaler, med pap i ruderne og huse, der er forfaldne og efterhånden står til nedrivning. Det er desværre alt for udbredt i mange af vores mindre bysamfund og landdistrikter rundt om i landet i dag. Skoler, hospitaler, politistationer er flyttet til større byer, ligesom mange danskere oplever, at der er blevet længere til indkøbsmulighederne. Mange af de funktioner, kunne man også sige, der kendetegnede levende landdistrikter, de er i overvis med centraliseringen som støvsuger blevet fjernet fra mange af vores yderområder. Og så er der også danskere, der får afslag på at få lån til deres bolig, eller til at starte eller drive en virksomhed uden for de større byer. Og centraliseringen, den skyldes jo i høj grad politiske prioriteringer, det kan vi lige så godt være ærlige at sige. Det betyder så heldigvis også, at politiske prioriteringer kan rette op på nogle af de skævheder, som årtiers fokus på centralisering har været med til at skabe. Vi vil som regering gøre op med centraliseringen. Det er også derfor, vi har lanceret det udspil, der hedder Tættere på, som er et udspil, der indeholder en række konkrete forslag til at understøtte, at Danmark hænger bedre sammen. Det skal være muligt at leve, bo, arbejde og nyde godt af vores fælles velfærdssamfund, uanset hvor man bor henne i vores dejlige lille land. Som led i arbejdet for et mere sammenhængende Danmark, så skal der blandt andet være bedre mulighed for at finansiere både boliger og erhverv i landdistrikterne. For os som regering er det vigtigt, at Danmark ikke knækker over, og det skal ikke være dit postnummer, der afgør, om du kan få lov til at købe drømmeboligen. Du skal kunne starte en virksomhed ved en virksomhed, uanset om det er på Bornholm, Ærø eller på Mors, lige så nemt som hvis man vil starte den i København, Aarhus eller Odense. Og jeg ved godt, at der er ikke nogen nem løsning på det her. Problemet med manglende adgang til finansiering, det har fyldt for skiftende regeringer over de senere år. Og det har tidligere, der har tidligere også været nedsat udvalg på området, og de har peget på nogle barrierer i lovgivningen for hvordan man kan give lån i yderområderne. Og der er også barrierer, der er blevet fjernet. Og der er ikke andre steder i lovgivningen, som peger på, at der egentlig skulle være reguleringsmæssige barrierer for udlån i landdistrikterne. De skulle allerede være gennemført, de forslag, som har været der. Ikke desto mindre, så er det jo virkeligheden, at det her problem bliver ved med at dukke op. Og jeg er sikker på, at der også er rigtig mange af medlemmerne her i udvalget, som jeg ved er meget ude i landet, som har modtaget eksempler fra borgere eller mødt frustrerede danskere eller virksomhedsejere, som enten ikke har kunne få et boliglån til deres drømmehus, fordi det lå forkert ude på landet, eller svært ved at starte en virksomhed eller udvikle den. Og problemet her, og det er det, der er svært, og det er nok det, vi kommer lidt ind på i dag, forestiller jeg mig, det er, at det hele starter med, at det her emne er omgæret af et stort omfang af mørketal. Og det er, fordi bankerne ikke har tal, som viser det egentlige omfang af afslag. Og vi har spurgt sektoren, men de mener ikke, at der meningsfuldt kan laves en statistik, der præcis viser det billede. Men det ændrer jo ikke på, at problemet findes, og at det hæmmer vores yderområder, og det er det, vi som regering reagerer på. I den forbindelse der er jeg selvfølgelig rigtig glad for, at der er flere danskere, der har valgt at skrive til den her postkasse om lån på landet, som jeg selv oprettede i efteråret sidste år. Det er jo altid lidt spændende, om der er nogen, der tør at fortælle deres historie, fordi det kan også være følsomt. Men det har der været en række borgere, der har gjort. Og de henvendelser har jo været med til at give et indtryk af problemernes karakter i vores samfund. Så det ligger sig ligesom ovenpå de politiske oplevelser, jeg tror, vi alle sammen har, jeg i hvert fald selv har, efter mange års politisk arbejde og besøg ude i vores dejlige land. Realiteten er altså, at problemet findes, og som Kurt Lillegren, der er boligøkonom, han også har udtalt, så er problemet samtidig, at der ikke er nogen nemme løsninger at gribe til. Så der skal tænkes nyt, og derfor har regeringen fremlagt en model, hvor en statsgaranti skal understøtte, at der bliver bedre adgang til at låne drømmehuset i landdistrikterne. Modellen, som vi har fremlagt, den vil selvfølgelig alene blive brugt i det omfang, der er en efterspørgsel og et behov. For man kan godt få lån på almindelige, for hvis man godt kan få lån på almindelige vilkår, så er det selvfølgelig det, man skal.
Så modellen hviler altså ikke på et stort behov for præcis at vide ned på det enkelte decimal, hvordan statistikken i mørketallet ser ud, men på, at der er udfordringer, og at vi ønsker at give en håndsrækning, der vil kunne anvendes i de situationer, hvor der skal et ekstra skub til at kunne yde et lån. En statsgaranti på en del af lånet, det skal give bedre adgang til finansiering for købere, der generelt godt kan få et lån, bare ikke drømmeboligen, som ligger lidt ude på landet, men hvor banken siger, at det kan de kun få, hvis de flytter ind til den nærmeste større by. Jeg tror altså, at vi kender de historier med parret, der har fået vurderet deres økonomi. Den var sådan set fin. Det her hus, der lå ude på landet, kunne desværre ikke lade sig gøre, men hvis du ville rykke ind til Holstebro eller til Grenå, så kunne man godt få huset til den samme økonomi. Så er der jo en masse nærmere detaljer i sådan en model, blandt andet prissætning i det, og det har vi lagt op til at indgå en dialog med den finansielle sektor omkring, hvordan vi bedst får lavet en model, der virker. Så det er det, der ligesom handler om boliglån. Så samtidig vil vi fjerne fra regeringens side lånegrænsen for de små vækstlån i Vækstfonden, så også flere mindre virksomheder kan få adgang til finansiering. Det gør det lettere at få gode idéer ud af garagerne og starte solide murmestervirksomheder, bagerier, frisører og hvad der ellers kunne findes på i flere dele af landet. Og det kan så i øvrigt også bidrage til at gøre det mere attraktivt at bosætte sig og gøre belåningsmulighederne endnu bedre. Så vi prøver ligesom at angribe problemet fra to forskellige fronter. Så bliver der konkret spurgt om i samrådsspørgsmål A, det her med vurderingen af rimeligheden i de afslag, der er beskrevet over for mig, for de personer, der har indsendt til den her postkasse, der er blevet oprettet. Og der vil sige, jeg kan selvfølgelig ikke som minister gå ind i de konkrete sager, der er modtaget i postkassen. Og det gjorde jeg faktisk også ret klart, da jeg lancerede, at nu var der muligheden for at skrive ind, at det var ikke det, der var formålet, at nu skulle man så få en oversagsbehandler i mig. Men man kunne være med til at sætte lys på mørketallet, man kunne være med til at beskrive situationen ude i vores land i yderområderne. Og det overordnede billede fra de eksempler, der er modtaget i postkassen, ja, det bekræfter altså det billede, som jeg har og som regeringen har af problemerne i vores landdistrikter. For mange oplever, at de egentlig har mulighed for at købe et hus til et beløb tæt på en større by, men ikke til et tilsvarende hus lidt længere ude på landet på den forkerte side af byskiltet, selvom det hus måske endda kun koster det halve. At økonomien i husstanden er god og solid, men at banken siger nej på grund af beliggenhed. Det er noget af det, der går meget igen i de beskrivelser. Det er det problem, som vi forsøger at adressere med initiativet om statsgarantien. Det skal ikke være beliggenheden, der afgør, om man kan få et lån. De borgere, der allerede kan få lån, vil stadig kunne få det. Og en del af de borgere, som ikke kan få et lån i øjeblikket, ja, det er så dem, vi prøver at hjælpe her. Så mit håb det er, at ordningen efter nogle år i virkeligheden vil blive så stor en succes, at den gør sig selv overflødig. Fordi hvis der kommer endnu mere liv i vores landdistrikter og yderområderne, ja, så bliver behovet for statsgarantien forhåbentlig mindre og dermed uaktuelt. Og det er også derfor, at vi som regering gerne vil vende udviklingen, så vi får mere decentralisering i vores samfund. Og derfor har vi lanceret det her tættere på udspil, som på en bred vifte af initiativer, som vi slet ikke kan komme ind på i dag, men også er med til at sikre, at der er mere liv, flere funktioner, flere steder i vores land, og at dermed Danmark hænger bedre sammen. Så er der det her spørgsmål B, som også er blevet rejst, og her handler det jo om jeg vil forklare, hvorfor de personer, der har indsendt deres eksempler til mig, ikke skal have et tilbud om at få lavet en individuel, konkret vurdering af deres sager med udgangspunkt i de oplysninger, som kreditgiverne har. Og jeg går ud fra, at der også ligger lidt i det, at man tænker på Finans Danmarks tilbud om at gennemgå de enkelte erfaringer, som jeg har modtaget i den der postkasse. Og det, jeg ved, det er noget, de har bragt op i høringen over for udvalget, det vil de meget gerne gøre. Når jeg har valgt at takke nej til det tilbud, så skyldes det primært et hensyn til de mennesker, som har valgt at skrive ind og dele deres historier. Jeg tror ikke altid, det nødvendigvis er så nemt, hvis man er i en konkret situation med sin sparekasse eller bank,
at fortælle om de udfordringer, man oplever. Jeg tror, nogen kan være bekymret for, om det kan få negative konsekvenser. Og det er sådan set fuld respekt for. Jeg har i hvert fald ikke tænkt mig, at det er på den måde, postkassen skal bruges. Og det var heller ikke hele formålet. Fordi formålet var, at eksemplerne de skulle ind. Det var ikke formålet, at man skulle sende ind til en postkasse, og så skulle banker og realkreditinstitutter eller andre sidde og vurdere eksemplerne. Jeg tror også bare, at vi skal lige huske på her, at for de fleste vedkommende har de jo været i en dialog med et institut og fået en vurdering og fået at vide, at du kunne ikke låne der, men du kan godt låne inde i byen, eller hvad eksemplet nu konkret er. Der er forskellige eksempler. Så af hensyn, mit svar på spørgsmål B er, at af hensyn til den fortrolighed, som borgere og virksomheder skal kunne forvente, når de sender eksempler til postkassen, så finder jeg det ikke rigtigt at ændre på den præmis og dermed videregive eksemplerne til Finans Danmark. Så er der spørgsmålet i samrådsspørgsmål C, om jeg er enig i, at det vil give et bedre vidensgrundlag i den her vigtige debat om lån på landdistrikterne, hvis dem, som har indsendt sager til mig, får tilbud om, at der kan ske en individuel og konkret vurdering. Det er lidt det samme som i B i virkeligheden, men jeg vil sige, at nej, det er jeg faktisk ikke enig i, og jeg tror heller ikke, jeg er enig i præmissen, der ligger i samrådsspørgsmål C. De berørte borgere, som har indsendt eksempler på afslag, de har jo lige præcis fået en individuel og en konkret vurdering, når de har fået deres afslag. Og det må vi forvente af institutterne, at det er sådan, de arbejder. Og det giver de jo også selv udtryk for over for os. Når jeg har åbnet den her brede mulighed for, at man som dansker kan henvende sig til postkassen om lån på landet, så er det for at få en bedre vurdering af problemets karakter. Og institutterne opgør mig bekendt hverken afslag eller årsager til afslag, og det er jo derfor, at det så giver mening at gå til hovedpersonen selv, og det er jo danskerne og dem, som har fået afslag på deres lån. Så derfor mener jeg heller ikke, det vil være til meget gavn i den her debat, at de fik deres sag vurderet igen af de samme kreditgiver, jeg går ud fra, at vurderingen vil være den samme. Jeg vil også gøre opmærksom på, at vi jo har hørt om det her finansieringsproblem i årevis, og vi har haft adskillige behandlinger af problemstillingen her i Folketinget. Og hvis vi bare fortsætter med at undersøge og snakke og se, om vi kan finde statistik og andre tal, som vi tror kan være nye, jamen så tror jeg, at der vil ske det, at folk i landdistrikterne vil anse os for at være politikere, som egentlig ikke tager dem alvorligt, ikke tror på dem og ikke løser deres problemer. Og det er derfor, vi har fremlagt det her ambitiøse udspil med statsgarantien, og jeg glæder mig til, at vi kan få en dialog om det som værktøj. Det er vores bud på et værktøj. Lad os snakke om, hvad det kan og hvad det ikke kan, og måske finde fælles fodslag om, at vi kan prøve det som en model, der, som jeg siger, forhåbentlig kan blive en succes, der gør sig selv uaktuelt på sigt. Jeg tror, det skal være det til min indledning. Jeg ved, at vi her i udvalget har et fælles bankende hjerte for yderområderne, og derfor glæder jeg mig også til at få en rigtig god dialog om, hvordan vi gør det her. Men vi har et konkret bud, og det er statsgarantien, og den håber jeg, at der er bred tilslutning til. Tak til ministeren, og der er allerede en del på spørgelisten her. Så derfor gør vi det sådan, at Peter Juel Jensen, som jo har stillet samrådet, får det første spørgsmål og et opfølgende, og så tager jeg spørgerne to og to efterfølgende, så vi kan gøre plads til flest muligt. Så værsgo, Peter. Jo, tak, og tak for besvarelsen, minister. Når vi er indkaldt til det her, så er det også for at komme det der spadestik dybere. Og ministeren har jo haft mulighed til at kigge på og vurdere de der 140 breve, der er kommet i ministerens postkasse, og blive klogere og har draget noget viden ud af de svar og henvendelser, der er kommet der. Og det har så betydet, at ministeren har kommet med et bud på, hvordan det så kan skrues sammen. Jeg synes jo, det kunne være meget hjælpeligt, hvis vi andre også fik lov at dele den viden. Så jeg synes jo godt, at ministeren han kunne åbne lidt mere op for postkassen, ikke for posen, men for postkassen, og så fortælle lidt om, hvad viser ministeriets gennemgang af de 140 sager konkret? Altså, hvad er problemet? Er alle afslag lige urimelige? Hvor mange afslag af de 140 sager er ganske rimelige, og hvor mange er urimelige? Og hvordan har ministeren svaret de 140 personer, som har sendt deres sag ind? Altså, så vi lige kommer det der spadestik dybere,
og bliver helt klog på, hvor mange af de 140 sager, som ministeren vurderer er rimelige, og hvor mange han mener er urimelige. Og et tillægsspørgsmål. Når jeg lægger op til mine spørgsmål her, jeg synes, det er en god idé, at vi lige inddrager sektoren i det her. Så er det ikke kun sektoren, jeg vil inddrage, men det er fordi, at sektoren faktisk også har sagt, at man vil invitere Finanstilsynet og Forbrugerrådet Tænk til at kigge sammen med dem på de her sager, således så, at man kan finde ud af, om det er rimeligt eller urimeligt, at man har givet afslag. Og jeg synes jo, at hvis og så frem, vi skal finde den helt rette løsning, så må vi også høre, hvad sektoren siger. Og det er derfor, at jeg prøver på i mine spørgsmål at lægge op til, at ministeren involverer sektoren, så vi kommer hele vejen rundt omkring det her og finder den helt rette løsning, der kan være med til at lave vækst og beskæftigelse i vores landdistrikter. Det skulle være de første kommentarer og spørgsmål. Tak for det. Og ministeren? Yes, tak for det. Altså, jeg tror, man skal lige huske, at postkassen, hvis nu man sidder og tror, at det er så fordi, at postkassen har været der, at der går en pros op for regeringen om, at der er et problem. Det er ikke tilfældet. Jeg har vist det her i overvis. Jeg tror også, Peter Juhl har vist det i overvis, at der er problemer. Det ved jeg, at vi alle sammen i Landdistriktsudvalget gør, fordi mange af os jo er gode til, og det er generelt Folketingets partier, at komme ud i landet og snakke med de mennesker, som har problemer. Og det er den her sag. Politiske problemer er jo nogle gange noget, der er sådan lidt sæsonbestemt. Så er det i en periode, så er nogen, der løser det, så går det væk igen. Sagen med lån på landet, den har været der i årevis, og den er ikke blevet løst endnu. Og derfor er postkassen for mig et supplement. I en situation, hvor jeg bare må konstatere, at vi fægter lidt op mod et mørketal, hvor jeg hører en sektor, der mange gange siger, at de synes ikke, der er et problem med lån på landet. Og jeg oplever det stik modsatte, når jeg tager til Mors, eller når jeg tager til Vestjylland, eller når jeg tager rundt og besøger områder og snakker med folk. Så det kan jo ikke begge dele kan jo ikke være rigtigt på samme tid. Og derfor har vi lavet postkassen for ligesom at få nogen til at dele deres eksempler. Og som jeg siger, altså, postkassen er med til at bekræfte det billede, som jeg selv har, og som regeringen har i landdistrikterne. Og jeg tror, der er rigtig mange, der ikke har sat sig ned og skrevet ind, fordi det tager også tid at sidde og skrive ind, og man er måske i tvivl, om man synes, man vil gøre det. Jeg synes, det har været flot, alle dem, der har skrevet ind. Jeg mener, vi har fået svaret alle sammen med et svar. Uden at gå ind i, for det synes jeg faktisk ikke er min opgave, Peter Juhl, at vurdere, om det er et rimeligt eller et urimeligt afslag. Jeg synes, min opgave er som politiker at modtage de indtryk, man som borger sidder med ude i landet, og så må jeg jo gå op, om jeg på den baggrund synes, at det har rokket så meget ved den forestilling, jeg i øvrigt har, at jeg så ikke vil lave en løsning om lån på landet. Men jeg må bare sige, at det bekræfter det billede, jeg selv har som politiker, og derfor mener jeg, at der skal en løsning til. Så er det da enormt klogt at sige, inddrage sektoren i det her. Ikke, synes jeg, i, at nu skal man så, at de 40, der har dristet sig til at skrive ind til en minister, skal så have deres sager kørt igennem en eller anden mølle hos Finans Danmark og Forbrugerrådet. Nej, men det er da klogt at inddrage sektoren i, hvordan får vi så, nu har vi spillet ud med statsgaranti. Jeg er faktisk glad for, at Finans Danmark, for det var jeg lidt spændt på, må jeg sige, hvordan de tog imod det. De tog faktisk positivt imod det og siger, vi kan nok ikke helt se det samme problem, som politikerne kan, men okay, lad os prøve at gå ind i en konstruktiv dialog om, hvordan det her det kan flyve. Og det vil jeg gerne kvittere for, det synes jeg er positivt, at sektoren har gjort, og vi har allerede haft den første dialog med dem om, hvordan får vi det her til at løses. Det er sådan set klogt set, og det derfor, vi også gerne vil inddrage sektoren i det. Så ja, tak. Til ministeren, og så er det spørgeren igen. Værsgo. Jo, tak. Jamen, ministeren skal ikke misforstå mig. Altså, jeg sidder ikke her for at holde hånden over en sektor. Jeg tror faktisk, jeg er lige så opsat som ministeren på at finde en brugbar løsning på det her. For jeg tror også, der er en udfordring. Både når det kommer til boliger, men også når det kommer til erhverv. Vi skal bare finde den helt rette løsning. Jeg ved ikke, om ministerens løsning er den, der er den helt rigtige. Det er derfor, at jeg beder ministeren om at så beskrive det lidt nærmere. Ikke? Altså, for jeg går ud fra, i de der 140 sager, der er nogen, som ministeren sådan finder, det er rimeligt, ikke? Men der kan måske også være nogen, hvor at de andre krav, som vi stiller til den finansielle sektor, at man som forbruger eller som
låntager på ingen måde kan leve op til det, og at sektoren, som vi har bedt for at undgå en ny finanskrise, er lidt tilbageholdende for at overholde nogle principper om, at hvis man låner penge, så skal man altså også have en vis sandsynlighed for at kunne betale dem tilbage igen. Det har vi jo bedt fra det her hus, sektoren, om at være meget opmærksomme på. Så der må være nogle afslag, der er rimelige, der må være nogle afslag, der er urimelige. Og vi vil jo gerne gå ind i en konstruktiv dialog med ministeren for at finde den helt rette løsning, men det kræver bare, at vi også har den samme viden som ministeren. Det kræver også, at vi inddrager en sektor, for jeg har også observeret, at sektoren har taget ministerens forslag positivt ned. Men jeg ved ikke, om det er den medicin, der skal til, fordi ministeren vil ikke være med til at løfte på sløret for, hvad er det for nogle henvendelser, der har fået, hvad har været problemstillingerne i dem, og hvordan imødegår vi dem bedst muligt. Det er blot det, jeg prøver på at finde ud af. Ministeren? Jamen, og det forstår jeg sagtens. Jeg tror bare, jeg vil... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal få det her sagt. Hvis man tror, at det er efter, at der er etableret postkassen lån på landet, hvor mange danskere har valgt at skrive ind, at det er så der, det er det vidensgrundlag, der alene udgør baggrunden for min og regeringens politiske beslutning, så er det ikke alene det vidensgrundlag. Fordi det vidensgrundlag handler om mange, mange års politisk arbejde, helt almindeligt rugbrødsarbejde og sort kaffe og ostemadder og rundt og snakke med folk, sådan som vi alle sammen gør som folketingspolitikere. Det er også dialog med Landdistrikternes Fællesråd. Det er dialog med nogle af de aktører, der repræsenterer de egne af landet, hvor der er problemer. Postkassen var jo så en mulighed for, når jeg kommer ind og bliver erhvervsminister, så bliver jeg præsenteret det, for, som alle andre erhvervsminister er blevet præsenteret for, at det er der ikke rigtig tal for det her, og skal vi kan også sætte en undersøgelse i gang, og så kan vi vente på, at den bliver færdig, og det er der en af mine forgængere, der har gjort, og den viste så hokus pokus, at der ikke var et problem, og så kan man sidde der og kigge på, om der er et problem. Jeg vil hellere gå til, til hestens egen mund, eller hvad skal man sige, prøve at spørge danskerne derude, om de kan bekræfte det, jeg i hvert fald har mødt i min politiske karriere derude. Og det var der rigtig mange, der godt kunne. Og det får mig til at tro, at i det mørke tal, som findes, hvor der ikke er en god statistik, at der er rigtig mange danskere, der har problemer med det her. Og jeg synes faktisk, efter vi har præsenteret statsgarantien, når jeg så kommer rundt i landet, så er det noget af det her, der bliver nævnt som noget af det første, at det tror man på hjælper. Så jeg er glad for Venstres tilsagn om at gerne vil finde en brugbar løsning. Selvfølgelig skal vi finde den helt rette løsning. Jeg tror bare, at vi skal være klar til at handle, og ikke lade ventetid stå os i vejen, så vi ikke kommer til at handle og gøre det, som politikere før os i mange år har gjort sig lidt skyldige i her, nemlig at gøre for lidt i forhold til sagen om lån på landet. Og jeg lader mig meget gerne kvalificere, udfordre, gøre løsningen bedre. Det skal ikke handle om det. Det er også derfor, at vi har inddraget sektoren i arbejdet. Og så er det jo rigtigt, så kan man sige, at statsgaranti er en ting, så er der også de her regler om der den her 6-måneders regel, hvor spørgsmålet om værdiansættelse, det er fjernet. Der er rådighedsbeløbsspørgsmålet, hvor der er lavet en præcisering af opgørelsen af kundernes bonitet osv. Så der inde i reguleringsmodellen, maven af den finansielle sektor i forhold til lån på landet, kan jeg ikke selv umiddelbart se, at der skulle være, at det er der knasterne er. Så det må være noget, der handler om pant, og det må være noget, der handler om beliggenheden derude. Og det er derfor, jeg tror, at statsgarantien kan være en hjælp. Og den vil jo kun blive brugt der, hvor der er nogen, der siger, jeg kan ikke få et lån på almindelige vilkår, så nu går jeg ind og bruger statsgarantien. Hvis man godt kan få et lån, det ved jeg nemlig noget, Daniel Mathisen har været optaget af, jamen så kan man jo gøre det på helt almindelige vilkår igen. Så... eller igen, men som det er i dag. Så det er ikke noget, der skal overrule. Det skal bare være en ny mulighed. Tak til ministeren, og så overgår vi til spørgerækken i øvrigt, og vi starter med Heidi Bank, og så bliver det Mona Juul bagefter. Ja, tak for det, og tak for besvarelserne fra ministeren. Jeg tænker, at vi kan jo alle sammen være enige om her, at det er vigtigt, at man kan få lån, og at de lån, man kan få som borger, når man skal købe fast ejendom, de er jo grundlæggende baseret på de regler, vi som Folketing har sat på det her område.
Jeg hører også ministeren dels have en kritik af branchen, men samtidig, og det bliver jeg rigtig glad for at høre, sige, at der faktisk er en god dialog med branchen, fordi det er i hvert fald også det indtryk, jeg har. Det er, at man i branchen navigerer i de regler, vi har stillet her i Folketinget, og at man gerne vil være med til at finde en løsning. Og det er jo også det, vi bør være optaget af politisk, det er jo at finde de helt rette løsninger. Og det er jo derfor, at vi er optaget af, hvad er det, der er kommet ind i de 140 mails, ministeren har fået, omkring, at der er problemer med belåning. Og det er også derfor, vi tillader os at være nysgerrige på, hvad der ligger i de besvarelser, fordi jeg forstår også den melding, ministeren siger omkring, at det jo ikke er alene baseret på de 140. Der er nogle ting, man hører ved kaffemøder, og der er læserbrev, og hvad der nu kan være, man støder på det her. Men man skal altså også huske på, at det kan være ret komplekst, hvorfor man får et afslag. Det behøver ikke kun være, fordi at man ikke har økonomien til det. Det kan være et mix af ting. Det kan være både på grund af pantet, det kan være på grund af ens egen økonomi. Det kan være, fordi ejendommen er i et for dårligt stand. Det er jo noget, som ministerens model i forhold til statsgaranteret lån jo ikke tager højde for. Og der vil jeg jo også sige, at den model, den glæder vi os jo til at se, fordi lige nu der er det jo i overskriftsform, det vi har fået fra ministeren, og jeg har også forstået, at ministeren ønsker, at det er branchen, der kommer og hjælper med den, og det synes jeg er rigtig positivt, at det er den tilgang, der er. Men det, som jeg undrer mig over, det er, hvorfor der ikke bliver åbnet mere op for de her 140 besvarelser. Jeg mener ikke, at det kan være rigtigt, at man bare siger, at det er fordi, man gerne vil beskytte de borgere. For selvfølgelig skal de beskyttes på, at man kan spørge dem. Må vi undersøge jeres sager ordentligt? Det skal jo være dem, der siger ja til det, og ikke noget, vi beslutter. Og min oplevelse er, at det vil borgere som regel gerne. Det er jo derfor, de rækker ud til os. Det er fordi, de gerne vil have hjælp til at få en bedre forståelse af, hvorfor de møder de barriere. Så mit spørgsmål til ministeren det er, har man spurgt de borgere, om deres sager må blive undersøgt ekstra grundigt af branchen, altså i en kombination af Finans Danmark og Finanstilsynet og Tænk. Det er det ene spørgsmål. Og så kunne jeg også tænke mig, om ministeren kan give svar på, om han har tænkt sig at åbne så meget op på nuværende tidspunkt, at vi kan se en inddeling i de forskellige kategorier, som der ligger i de 140 mails til ministeren, om hvad er det, der er grunden til besvarelserne, eller grunden til afslagene. Så det var spørgsmålet herfra. Og så er det Mona Juul. Tak for det, og tak til ministeren. Konservative er også optaget af levedygtige landdistrikter, det skal man ikke være tvivl om, men vi er også optaget af viden frem for tro. Michael Møller udvalg konkluderede jo faktisk for 6 år siden, at landdistrikternes udfordring ikke er finansiering, at realkreditsystemet fungerer, og at der ikke er grundlag for at foreslå nye initiativer. Det var en rapport, som en tidligere socialdemokratisk minister bestilte, og det var i 2015. En nylig analyse har jeg også læst mig til, viser, at 9 ud af 10 får afslag, uanset om man bor på by eller land, alene på grund af, at man simpelthen mangler et råderum. Man kommer altså til at vælge et hjem, som man simpelthen ikke har indtægt til. Når der så samtidig ikke er kommet en storm af henvendelser, for det vil jeg tillade mig at sige, at 140 henvendelser ikke er, og ministeren ikke engang vil åbne den her postkasse for offentligheden, bare i en anonymiseret udgave, så har jeg brug for at høre, om ministeren egentlig kan fremlægge nogen form for dokumentation, andet end de her anekdoter fra ty og ostemadder. Er der anden form for dokumentation, der lægger grund til de forslag, ministeren kommer med? Og jeg kunne rigtig godt tænke mig det, i hvert fald inden, at ministeren udnævner sig selv til bankdirektør, og derved samtidig indikere, at staten er bedre til at vurdere huse, pantsikkerhed og private økonomi end realkreditinstitutterne. Hvem skal egentlig dække de fejl, der eventuelt bliver begået der på lån eller fejllån? Tak. Og ministeren for en besvarelse. Ja, og nu får jeg altså lyst til at starte med det sidste først, fordi nu bliver jeg i tvivl om det borgerlige Danmark, hvor vi egentlig har det borgerlige Danmark henne i den her sag. Indtil nu havde jeg et relativt klart indtryk af, at borgerlige partier i Danmark også kærede sig om at løse den her låneudfordring. Og vi kan jo godt gemme os bag ved mørketallet. Det kan vi blive ved med, det har politikere før også gjort i mange år. Det er det nemmeste at gøre. Der kan vi også liste os om og gemme os alle sammen og sige, at det ved vi ikke nok om, og statistikken er jo ikke helt klar, man får jo ikke alle de der afslag. Så lad os vente med at gøre noget og nedsætte et udvalg, der kan fortælle os, at de ikke ved, om problemet er så stort, som vi gør. Jeg tror, vi som politikere nogle gange skal ture og handle på vores møde med borgerne i Danmark. Og med mindre, at politikerne i det her lokal har et helt andet indtryk, end jeg har,
af udfordringerne med lån på landet, så er det her et problem, der har været her i overvis. Og det er noget, som vi skal handle på. Så jeg håber, at der er plads til, vi er jo ikke i mål endnu, i det borgerlige Danmark, en revurdering af sagen i forhold til at finde løsninger her. Jeg vil meget gerne diskutere løsningsforslag. Altså, hvad er så den rigtige løsning, hvis ikke det er en statsgaranti? Jeg tror bare, en statsgaranti er fornuftig i den forstand, at det jo netop ikke er, for det første er det ikke mig, der skal være bankdirektør. Det synes jeg næsten blev lidt karikeret. Det er jo heller ikke staten, der skal ind og vurdere ejendommene. Men det er jo garanti, der kan løfte på en del af lånet, kan løfte det lån igennem på den bolig, der ligger lidt uden for den store by, hvor man i dag har en tendens til at få at vide telefonen fra sin bank. Det kan vi ikke se at sige det der. Men der er en dejlig parcel inde i Holstebro, eller i Grenaa. Det vil vi gerne hjælpe dig med. Det er det eksempel, og eksempler som det, hvor vi skal ind og lave en løsning. Hvis man læner sig op af, at man alene vil have statistikken, jamen så får man det svar, politikere har fået i overvis, at der føres ikke en statistik, og institutterne kan ikke se andet, end at der bliver lånt ud i hele landet. Det stemmer ikke overens med den opfattelse, jeg har, og det stemmer heller ikke overens med det billede, som forløb er tegnet af de her mennesker, der har valgt at skrive ind. Og lad mig så prøve at gå over til det. Jeg synes, hvis det skulle have været præmissen, at når man sendte noget ind, så ville det blive distribueret meget bredt omkring, så skulle jeg i hvert fald have sagt det upfront, når jeg åbnede postkassen. Vi sagde meget klart i pressemeddelelse, jeg tror også, jeg sagde det i en video, jeg sagde på et tidspunkt, at man skulle ikke være bange for at skrive ind, fordi det var ikke noget, hvor man blev hængt ud, fordi man havde nævnt sit pengeinstitut eller på anden vis. Og derfor synes jeg, at hvis man skal gøre det, så skulle det have været præmissen fra starten, så folk kunne have taget stilling til det, før de skrev ind. Det synes jeg har været mest ordentligt at gøre. Og i virkeligheden, og det er måske også lidt på grund af det konservative indlæg, jeg så tilgiver mig, hvis ikke jeg kan overføre det helt til venstre, men jeg kan jo godt blive lidt i tvivl om, hvad er det egentlig, man håber at finde ud af? Altså, håber man at finde ud af, at jamen, så er der 33, hvor der er i hvert fald nogle andre forklaringer på, at de ikke har fået lån osv., så måske skal vi vente og ikke handle, hvis det er det, det handler om. Så synes jeg i hvert fald, at man bruger danskernes tid og ressourcer på at skrive deres oplevelser ind på en forkert måde. Og det er derfor, i virkeligheden, så skal vi som politikere engang imellem huske ikke at dykke ned i den enkelte sag, men se på de strukturelle problemer i vores samfund. Og lån på landet, lån i yderområderne, det er ikke en enkelt sags kamp. Det er en strukturel kamp, som jeg øvrigt tror, vi i fællesskab mener er værd at kæmpe. Det håber jeg i hvert fald. Og derfor er det også strukturelle greb, der skal tages, og ikke en fornyet, konkret, individuel vurdering, som jeg da virkelig går ud fra, at de pågældende institutter, der bliver skrevet om, har gennemført. Ja, det ligger jeg virkelig til grund, at det er foregået på de eksempler, der er kommet ind. Men så er det rigtigt, Heidi Bank, at jeg har valgt, at jeg deler ikke branchens indtryk af, at der ikke kan gives et klart billede af det her. Men jeg deler, tror jeg, vores fælles oplevelse af, at det er godt at have en god dialog med branchen her. Og jeg lytter også til argumenter, men jeg kan også, jeg har stadigvæk min holdning til sagen, men når vi skal til at lave en præcise statsgaranti, hvor skal procenterne ligge, hvordan ligger man snittet, og der er også noget med bank og realkredit. Altså, lad os få det til bordet, fordi jeg er interesseret i at få lavet en model, der hjælper borgerne ude i landdistrikterne. Så det er jeg glad for, at branchen har kvitteret positivt for at indgå, synes jeg, konstruktivt i det arbejde, og ikke obstruerende eller på nogen som helst måde, hvis der var nogen, der skulle sidde og få det indtryk. Tværtimod, det synes jeg er en meget positiv dialog, vi har med branchen. Og glæder mig til, at vi kan præsentere den fulde løsning, for det er jo rigtigt, at på nuværende tidspunkt er det en løsning, der handler om politisk intention, strukturel greb, og så er der mange detaljer i den, der skal færdiggøres, og det er vi så i fuld gang med. Tak til ministeren, og der er 7 på listen over spørgere nu, og den slutter med Peter Juel Jensen, og jeg er ikke sikker på, at vi når ret mange flere spørgsmål end lige præcis det. Så hvis der er flere, der melder sig på, så bliver det bonus, hvis det er, at vi kan nå det. Jeg håber, vi kan nå den her tale, eller den spørgeliste, vi har her. Og det næste, det er Anni Mathiesen, og
Så bliver det Thomas Danielsen bagefter. Annie, værsgo. Ja, tak. Jeg tror, det er vigtigt for os i Venstre i hvert fald at understrege her, det er i hvert fald for mig, at i Venstre, der vil vi rigtig gerne handle og også rigtig gerne finde løsningsmuligheder. Fordi jeg tror, at alle os, der sidder i lokalet i dag, er enige med ministeren i, at vi møder de her eksempler, og dem har vi mødt mange gange, når vi har været rundt i landet. Og så prøver vi egentlig bare at finde ud af, hvor, når ministeren egentlig også gerne vil have os til at involvere os, så synes vi også, at det er lidt rimeligt, at vi har lidt den samme vidensgrundlag. Og det er også derfor, vi spørger ind til blandt andet de der 140 sager, som ministeren har fået i indbakken, at det kunne være rart, hvis vi også kunne vide lidt om det. Og jeg håber, at ministeren vil overveje lidt, om der er mulighed for måske bare i nogle procentsatser, eller et eller andet at sige om, jamen blandt de 140 var der cirka så mange procent, som faktisk havde fået forkert afslag, eller sådan, at vi også får en eller anden viden, vi kan stå på, når vi nu skal forsøge at komme med gode bidrag. Det var lige sådan en indledning. Noget af det, efter jeg så regeringens udspil, som bekymrede mig, og det er egentlig det, jeg godt vil have en kommentar fra ministeren på, det er med det oplæg, som regeringen har spillet ud med i forhold til at lave statsgaranti på den sidste del. Hvordan vil ministeren undgå, at der er nogle steder i landet, som rent ud sagt bliver sorte pletter? Altså, hvis jeg bare tager udgangspunkt i der, hvor jeg selv bor, i mit område, i en landsby, hvordan undgår man, at det så bliver et område, hvor der bor primært folk, der har brug for at få statsgaranti? Og når jeg spørger på den måde, så er det fordi, jeg ved, det smitter af i forhold til at ture og investere i de områder, at ture og renovere eventuelt dårlige bygninger. Fordi hvis man på en eller anden måde får sat et sort plet på landkortet, at hvis man bor i Stenderup Kroager, som jeg går, eller som jeg gør, at så bor man et sted, hvor måske, lad os bare sige, 40% af befolkningen har brug for statsgarantier. Så ved jeg, at der også vil være håndværksmestre, der vil være erhvervsdrivende, som vil være nervøs for at putte deres egen penge i nogle renoveringer af bygninger, fordi man måske så ligesom på en eller anden måde siger, at det er så et sted, hvor, hvor der er en befolkning, som ikke har så mange penge selv. Og dermed med en risiko for, at man ikke kan gensælge eller komme af med det, man eventuelt køber eller investerer i. Det kunne jeg godt tænke mig ministerens kommentar på i forhold til, hvordan vil man undgå det. Og så har jeg også lige brug for at spørge ind til den anden del, som der er i regeringens udspil, altså det med, at man vil fjerne lånegrænsen i Vækstfonden, for egentlig på den måde at kunne håbe, at der var flere erhvervsdrivende, der turde at gå i gang med at skabe virksomheder, også i yderområderne. Altså så vil man fjerne, eller i hvert fald nedsætte, lånegrænsen i Vækstfonden. Så vil jeg gerne have, at ministeren siger højt, hvad er renten? Hvad er renten for de, altså hvis man optager lån i Vækstfonden? Og hvad er erfaringen allerede i forhold til at ture og tage lån via Vækstfonden? Tak. Og Thomas Danielsen. Tak for det, og tak for ministerens velvilje til at svare på spørgsmål til samrådet i dag. Jeg er selv uddannet inden for finansiering og kreditgivning osv., og derfor så er det også noget, der har optaget med mig, det her område. Og jeg er egentlig glad for, at ministeren forsøger sig med nogle løsningsforslag, man kan kaste op i luften. Men der er også nogle store risici og farer ved de forslag, som ministeren er kommet med. Og derfor håber ministeren bare at svare på to simple spørgsmål. Og det er et, at EU's konkurrencelovgivning, den tillader jo ikke, at statslån eller statsgaranti, at de kan konkurrere med de private marked. Og derfor så vil jeg høre ministeren til, om man har undersøgt, hvad mere prisen skal være for at få en statsgaranti i provinsen. Og to,
hvad er ministerens smertegrænse? Altså, hvor meget dyrere må det være at få den her statsgaranti i forhold til det private marked? Mit andet spørgsmål, det er, når nu at en borger får en statsgaranti på Mågevej, så ved vi jo, at kreditgiver, de skal lave nabotjek. Det skal de, når de tilbyder lånene. Og der kan man så se, når at den borger på Mågevejs nabo så også skal have refinansieret sit lån, så skal man jo gå ind og sige, hov, der er faktisk givet statslån her. Det betyder, at det er en risikoområde, hvor belåningen den kan være vanskelig. Hvad er ministerens vurdering af det? Vil ministeren ikke vurdere, at så vil naboerne også lige pludselig skulle have det her fordyrende lån, fordi at man jo altså skal lave det her nabotjek, eller hvad er ministerens vurdering? Tak. Ministeren? Yes, tak for det. Og først til Anne Mathiesen. Glad for tilsagnet om, at Venstre gerne vil være med her, og jeg anerkender, at vi alle sammen har brug for viden for at kunne bringe gode forslag ind. Jeg tror, man kan tilegne sig enormt meget viden ved at tale både med organisationer, Landdistrikternes Fællesråd, blandt andet på området her, tale med borgere, lyt til folk, og jeg tror ikke det gør fra eller til i forhold til Venstres syn på den her sag, hvordan indholdet præcis af de 140 mails er. Som sagt, er det min oplevelse, at de bekræfter det billede, som jeg selv har af situationen, og det er bare for, jeg håber ikke, man vil gøre det til en uoverstigelig barriere for sin aktive politiske deltagelse, om de her mails nu videregives. Jeg synes ikke, det ville være rimeligt at gøre det, fordi jeg har ligesom sagt til de borgere, der sender ind, at det ikke var det, der var formålet med det. Og jeg tror, det er også ud fra det, at nogen har valgt, og så siger, så sætter vi os til tasterne. Nu skriver jeg ind og fortæller, hvordan jeg har det. Så synes jeg, det er interessant, det som Anne Mathiesen siger, fordi jeg har overhovedet ikke set det på den måde. At det, du egentlig siger, er, at det kan det her risikere at skabe sorte pletter. Jeg synes jo, jeg ser Danmark med sorte pletter. Og det her, det er et forsøg på at gøre de sorte pletter aktive på boligmarkedet igen. Så jeg mener, at sorte pletter er der i dag, og at statsgarantien jo her er i virkeligheden en katalysator på et boligmarked, der er frosset fast. Hvor man i dag får at vide, det kan vi ikke rigtig se at sige, det engagement derude på landet. Tag og ryk ind til byen, så kan vi finde, så skal vi nok låne til dig. Sådan lidt karikeret. Men det er jo sådan det billede, som jeg i hvert fald oplever, der findes derude. Og derfor også bare måske vigtigt at sige, at statsgarantien er jo på, det er jo på ejendommen. Altså det er jo ikke på den enkelte køber, der så får et stempel, at du kan ikke låne uden en statsgaranti. Det handler jo om, at man på den ejendom siger, at her er en mulighed for at give en statsgaranti. Og jeg tror, for at svare lidt på det, som Thomas Danielsen også nævner, så er tanken vel med det her, at selvfølgelig er der en pris på en statsgaranti. Og det er jo noget af det, vi skal kvalificere med branchen og sektoren. Hvordan prissætter man det her rigtigt? Og det er så til faktisk for lige at hoppe tilbage til Anne Mathiesen, jo så også et svar på, hvorfor jeg tror ikke, altså hvis man kan få et lån og har økonomi til det, og pantet og boligen er til det, så tror jeg ikke, man vil bruge en statsgaranti. For selvfølgelig er der en pris i at gøre det, som man skal lægge for det. Og den pris skal vi sætte på det fornuftige niveau, det kan lige komme til lige om lidt. Og der skal branchen hjælpe os med, hvordan man gør det. I forhold til lån i Vækstfonden, jamen altså, det vil være, det er jo et produkt, der findes i dag. Så det vil være på de sædvanlige vilkår. Det er ikke sådan, vi har tænkt os, at fordi vi skal hjælpe endnu flere i yderområderne, at så bøffer vi renten op eller et eller andet på det. Det er det produkt, der kendes. Det er de sædvanlige vilkår. Og generelt er der gode erfaringer i Vækstfonden med den her lånetype. Og der er mange af lånet, som særligt ender i landdistrikterne. Nu handler det bare om at flytte grænsen, så vi kan få flere projekter med, og dermed gøre det nemmere at starte og drive en virksomhed i vores yderområde. Så det er et velkendt og brugt produkt, som vi egentlig breder endnu mere ud. Det er i hvert fald formålet med det. Og så i forhold til prissætning, som Thomas Danielsen spørger om, jamen altså, det er jo rigtigt, at der er en prissætning, og det, som jeg sagde før, det er noget af det, vi arbejder videre med branchen om, hvordan vi sætter helt præcis.
Det skal afspejle den risiko og værdi, der er på ejendommen. Den pris, som kommer ud i den anden, i den anden ende. Og altså, vi har jo erfaringer med, jeg mener det inden for at den almene sektor, at man godt kan arbejde med det her koncept og finde en rimelig prissætning. Og jeg ved ikke, om den model en til en kan bruges, eller det er en afart af modellen, men det er jo ikke en fremmed øvelse at prøve at prissætte det, som en statsgaranti kan. Det føler mig tryg ved, at vi godt kan komme i mål med på en rimelig og balanceret måde, også uden at det kommer i nærheden af eventuelle smertegrænser. Og så i forhold til Mågevej, uden at jeg lige kender Mågevej specifikt, men jeg kan ikke se, at det er en problematik, som... Altså, argumentet skal så være, at hvis der er en på Mågevej, der køber et hus med en statsgaranti, så vil det ramme hele Mågevej eller de omkringliggende boliger, når de skal refinansieres eller skal sælges på ny. Det har jeg svært ved at se for mig vil blive realiteten her, men altså, nu er det rejst af Venstre, så er det jo noget, der må indgå i den dialog, vi har med sektoren. Vi skal undgå, at der er utilsigtede konsekvenser i det, og så skal vi have alle de gode, positive, tilsigtede konsekvenser med det. Og det tager jeg med videre, når det bliver rejst af Thomas Danielsen som et opspunkt. Så andet tror jeg ikke, jeg kan sige til det her. Tak til ministeren. Så er det mig selv, og bagefter Kim Valentin. Og jeg vil gerne stille et spørgsmål, som går lidt mere på den konkrete model. Jeg er jo stærkt tilfreds med, at vi endelig kommer skridtet videre, og vi har jo i mange år i SF peget på, at staten ligesom må spille en rolle her. Og jeg synes, det bedste bevis på, at der er et problem, er jo, at andre selskaber, pantebrevsselskaber udenom banken, er vækstet med 20%. Det viser jo i virkeligheden, at der er et marked af nogen, som man vurderer kapitale, og som ikke kan få et lån på almindelige vilkår. Men det, der sådan har pirket lidt til min nysgerrighed, det er den her grænse på kvadratmeterpriser på 8.000 kroner. Og jeg er lidt nysgerrig på, hvordan man skruer det sammen, fordi jeg ligger på camping i Haderslev Kommune, og på vej ud til campingpladsen, der er der 15 kilometer, og der er rigtig mange småbyer. Jeg tænker, at kvadratmeterprisen i postnummer Haderslev, som alle de her byer ligger under. Inde i selve hovedbyen er der nok en noget højere kvadratmeterpris, men i alle de der småbyer vil den nok være lavere. Så jeg er lidt nysgerrig på at vide, hvordan kommer det til at afhjælpe mulighederne i alle de her småbyer på vej ud mod campingpladsen, som højst sandsynligt har en lavere kvadratmeterpris end inde i Haderslev. Fordi jeg synes jo, at der kan være en udfordring i at vælge et postnummer. Jeg tror også, vi har set flere gange her i landdistriktsudvalget, at der kan være store forskelle inden for et postnummer. Det var mit spørgsmål. Ja? Jeg synes ikke, at mine spørgsmål, som er baggrunden for det her samråd, giver mulighed for sådan et spørgsmål. Vi har 5 minutter tilbage. Hvis man vil snakke med ministeren omkring den konkrete model, ministeren har lagt frem, så er det vel et samråd for sig selv. Det kan man måske mene, men jeg synes måske, at Anni Mathisens og Tommy, eller hvad hedder det, Thomas Danielsens spørgsmål var lidt i samme boldgade omkring sorte pletter og sådan noget, men det kan vi jo lade ministeren vurdere. Det er i hvert fald Kim Valentin, der er næste spørger. Ja, kan man høre mig? Kan man? Det var godt. Ja. For det første vil jeg gerne anerkende, at der er et problem. Spørgsmålet er så, hvor stort problemet er. Jeg har i nogle år beskæftiget mig med det sådan rent fagligt. Og problemet går jo ikke ud på, at folk ikke nødvendigvis har en kreditevne og en kreditværdighed. Men det går ud på, at de ejendomme, der ligger i bestemte områder, simpelthen ikke kan få lån. Hvordan afhjælper man så i givet fald det? Og der er jo en risiko for, at hvis man går ind og stiller en garanti for nogen typer ejendomme, så vil de ejendomme, der ligger lige opad, man kan forestille sig, at Alfa-vej, der ligger et hus, der er fuldstændig magen til Beta-vej, men på Alfa-vej kan man godt få en garanti. Men på Beta-vej, hvor der lige præcis går en grænse, jamen der kan man ikke få en garanti.
så bliver det jo ret svært at, skal man sige, sælge huset på Betavej, i hvert fald til samme pris. Og på den måde vil der være en eller anden form for afsmitning på priserne i de forskellige områder. Og der vil jeg spørge ministeren, har man overhovedet undersøgt, hvad det her, sådan en garanti, gør ved, priserne? Hvis man nu for eksempel forestiller sig, at nogle områder, jamen der kan man godt efterspørge en garanti, og i andre områder, der kan man simpelthen ikke efterspørge den garanti. Og har man prøvet at kvantificere, hvad er det for nogle effekter, der kommer af det? Fordi det at stille en garanti, og slet ikke en statsgaranti, nødvendigvis afhjælper problemstillingen. Den flytter bare problemet et andet sted hen. Og så er vi jo lige vidt. Og det vil jeg godt lige stille et spørgsmålstegn ved. Så er det ministeren. Yes, og altså jeg tænker fint, at i forhold til de øvrige indlæg, at det kan rummes inden for samme spørgsmål. Jeg kan i hvert fald svare relativt kort, at det er en af de effekter, vi er lidt opmærksom på, hvordan undgår man i et stort postnummer, hvor der er en tung by, der kan trække meget op, at man så ligesom får skygget for de udfordringer, der kan være udeom. Det er noget af det, vi sidder og kigger på konkret i det videre arbejde. Så vi er meget opmærksom på det. Og det er jo så ja, noget af det, der indgår i det videre. Jamen, altså, jeg ved ikke rigtigt nu, Kim Valentin er lidt i samme spor, som Thomas Danielsen er. Jeg tror, nu skal man jo lige blive enige med sig selv om, hvad der er problemet her, fordi jeg hører det sådan, at Venstre er bange for, at effekten af en statsgaranti for det første vil være negativ og spille over på nabovejen. Okay. Jeg oplever verden sådan, at der i dag er en negativ effekt af, at ejendom, der ikke kan sælges, trækker nabovejen med ned. Fordi prisen falder, omsætteligheden falder, og det rammer boligmarkedet. Så jeg ser det slet ikke på samme måde som jer. Fordi tværtimod, så er indsatsen, som en statsgaranti skal løse, er jo at få huset på Betavej, der ikke er blevet solgt nu i årevis, solgt, og få gang i bolighandlen, og få gang i boligmarkedet, og dermed også øge sandsynligheden for, at Alfavej, eller Mågevej, eller hvad pokker det nu hedder, rent faktisk, at gensalgsvurderingen bliver mere gunstig, fordi det er et område, der pludselig er gang i handlerne igen. Så kunne man i hvert fald også anlægge de der nabotjeksvurderinger, at der i dag er en negativ trækning ned i et område, som vi så kan hjælpe op igen. Det er i hvert fald det, der er ønsket med det, men altså, nu er det rejst et par gange, og så tager vi det selvfølgelig med ind på værkstedet. Anderledes er verden jo heldigvis ikke. Tak for svaret, og så har vi fået lov til at gå 5 minutter over samrådstiden, så hvis det er okay med jer, så tager vi de sidste 3, som er genganger, og hvis de så vil stille korte og præcise spørgsmål, så tror jeg også, vi når det. Det svarer jeg ja eller nej. Ah, måske lidt mere end det. Mona Juul først. Jeg var altså lige fristet af de der ja og nej spørgsmål her. Men jeg synes nu, ministeren faktisk glemte at svare på mine spørgsmål, og derfor tillod jeg mig at række hånden op igen. Og jeg tror, det er fordi ministeren, han blev lidt grebet af det her med at tro, at det borgerlige Danmark ikke også er optaget af den her problemstilling. Det synes jeg, vi er en helt fløj her, der viser i allerhøjeste grad, vi er. Men vi er også optaget herfra, i hvert fald min side af, at vi ikke baserer politik på mavefornemmelser, og derfor har jeg behov for at spørge igen, findes der anden dokumentation, der underbygger ministerens ønsker, og hvordan tænker ministeren sig, at vi skal dække de eventuelle tab, der kommer med statsgaranteret lån? Og kunne jeg lige nævne, at som jeg husker det, så har udvalget rent faktisk fået en gennemgang af et par sager, som, eller det er i hvert fald blevet nævnt, at Karina Lorentzen har fået gennemgået nogle sager med Finans Danmark. Og som jeg oplevede det, konklusionen var, så var det ikke der fandtes udfordringer, men var det sager fra bunken, eller var det nogle andre sager? Det kan jeg jo lige spørge formanden om. Tak. Ja, jeg tror ikke, tiden er til, at jeg gennemgår det, men jeg tager det gerne med Mona Juul bagefter. Så er det Heidi Bank. Jamen, tak for det. Og jeg synes jo grundlæggende, så er det jo glædeligt, at ministeren er optaget af det her område. Og jeg glæder mig særligt, fordi noget af det, vi ved, der virker, det er jo, hvis vi får skabt arbejdspladser. Det er noget af det, der gør, at det bliver attraktivt at bo i de her områder. Og lige i øjeblikket, der ved jeg i hvert fald, der sidder jeg selv i de indledende planlovsdrøftelser. Og det er jo positivt, at Socialdemokratiet er optaget af det her. Og jo også har jeg så en forventning om, at man kommer til at være meget aktiv i forhold til at skabe vækstmuligheder i vores landdistrikter. Så
det tager jeg altså meget glædeligt ned. Men lad mig lige vende tilbage til hele det her med det datagrundlag og vores forståelse af problemstillingen. Når vi er optaget af det, handler det jo ikke om, at vi ikke gerne bare vil lytte til, hvad der bliver sagt, men det handler om, at data kan danne grundlag for, at vi får lavet de helt rigtige løsninger. Altså, ministeren åbner jo også op for, at det ikke nødvendigvis er den løsning, ministeren har lagt frem, der er den helt rigtige. Ministeren siger, at jeg er åben for at se på andre ting. Det er jo igen rigtig positivt, at der er den vilje til at se på ting. Og det er jo derfor, vi er optaget af de 140 svar. Jeg lytter som også til, at ministeren siger, at dem har vi sådan set ikke tænkt os at bryde den anonymitet. Men det ændrer jo ikke på, at man jo godt kunne lave en kategorisering. Altså, hvem er det, man mener får rimelig afslag? Hvem mener, man får urimelig afslag? Hvem mener man får det på grund af ejendommens værdi, altså pantets værdi osv.? Og jeg sender gerne over nogle kategorier, man kunne inddele de her afslag i. Det synes jeg kunne være en rimelig åbenhed, ministeren viste udvalgene. Så det er i hvert fald noget, jeg håber på, man gør. Og så en lille opfordring til, at man måske også vender bøtten rundt og ser på, hvorfor er det, at så mange faktisk får lån. Det er jo sådan, at 9 ud af 10 får det i landdistrikterne, præcis som inde i byerne. Så det der med at få en forståelse af, hvornår er det, det gives, og hvorfor er det så, der engang imellem ikke gives, det var måske også en god måde at få set ind i den her problematik, så vi får det rigtige datagrundlag, og så de løsninger, vi finder for vores landdistrikter, de kommer til os rent faktisk at hjælpe ude i den virkelighed, der er. Og det sidste spørgsmål og en afsluttende bemærkning går til spørgeren, som er Peter Juliansen. Jo, tak. Og tak for besvarelserne. Altså, jeg synes også, at jeg erindrer, at enten på høringen eller i det her lokale, der har formanden nævnt, at man har været forbi Finans Danmark med nogle afslag. Og der fik man lov til to ud af tre, eller tre ud af fem tilfælde, at få lov til at gå tilbage til og få den undersøgt hos Finans Danmark. Så blandt de 140, som har indsendt noget til ministeren, der må altså også være nogen, hvis tallene holder stik med det, som Karina Lorentzen har lavet gennem Finans Danmark, så vil der altså også være rigtig mange, som gerne vil have deres sag kigget nærmere på, netop for at sikre, at vi får den viden, der skal være med til at sikre, at vi lander det helt rette sted. Så vil jeg selvfølgelig sige tak, for ministeren har mødt op her. Jeg synes, det var en god og en spændende formiddag. Jeg håber, at ministeren har mødt en opposition, som ministeren sådan, han skal mærke rigtig godt efter, kan mærke, at der er den du med mod og engagement til at finde de helt rette løsninger. Men skal vi finde de rette løsninger, og skal vi ikke bare lave tomme slag i luften, så bliver vi altså også tvunget til, hvad vi har vide, hvad vi har med at gøre. Og skal vi ramme bolden rigtigt her, så bliver vi altså tvunget til at komme det der spadestik dybere, og der er de 140 afslag, som ligger i ministerens postkasse, der er de altså med til at give den, og der tilslutter jeg mig fuldt det, som Heidi Bang sagde, hvordan man kan kategorisere det her, således så at vi får et bedre overblik over, hvad det er, vi har med at gøre, så vi rammer rigtigt. Og hvad håber vi på at finde ud af? Ja, vi håber på at finde ud af, hvordan vi finder den helt rette løsning. Det var det åbne spørgsmål, ministeren stillede. Og så synes jeg faktisk også, at når Finans Danmark siger, at skulle vi ikke sætte os sammen med Finanstilsynet, altså ministerens egne folk, og med Forbrugerrådet Tænk, og så se på sagerne og finde den helt rette måde at skrue det her sammen med Christiansborg og partierne, og sammen med regeringen, så er det jo en udstrakt hånd, der er noget, som vi normalt kun ser fra arbejdsmarkedets parter. Altså, det er folk, som har fingrene dybt ned i substansen. Det er kunderne, det er branchen, det er politikerne. Det er det her, i det her krydsfelt, vi skal finde de rigtige løsninger. Og jeg kan ikke forstå, hvorfor ministeren ikke tager imod det. Det, der bare ikke måske, det er, at vi ender med en løsning, der giver A- og B-hold. Det skal ikke være dyre, det skal ikke være dårligere, det skal ikke være ringere at bo ude i landdistrikterne. Og den løsning håber jeg, at vi alle sammen kan stå magt omkring. Fordi vi vil have den samme gode service og til den samme pris ude i landdistrikterne. Og så håber jeg meget, meget snart, at ministeren inddrager resten af Christiansborg i det her, fordi jeg kan forstå, at ministeren er på vej til at nå et godt stykke. Vi vil gerne være med, fordi jeg synes faktisk, at det her samråd også har bevist, at der er nogle ting, som ministeren ikke har tænkt over. Lad os alle sammen komme med og spille på den bane her. Tak. Og inden vi går til ministerens besvarelse, så skylder jeg måske at sige, at det var 5 erhvervscases, jeg fik gennemgået, og reglerne var grundlæggende overholdt, men fordi omsætningshastigheden i området var lav, så fik de nej, så det har jo i en eller anden udstrækning en relation til beliggenheden. Så er det ministerens mulighed for at svare.
Og uden at jeg kender de cases, så er det jo også det, der skal blive produktet af initiativet med statsgarantien. Det er jo at skabe omsættelighed, gang i hjulene, gang i økonomien, sådan at også erhvervsejendomme og andet kan handles. Det er ikke det fokus, der specifikt er for statsgarantien, men det er den afledte positive effekt på området, som jeg håber og forventer vil komme der. Nå, jamen det var jo godt, at fru Mona Juul kom på igen, fordi jeg må sige, at jeg fik lidt et indtryk af, at man måske ikke var så optaget af problemet her. Og det er nok fordi, at det jeg egentlig hørte, var, at man ville have noget af det statistik, som har vist sig så besværligt at tilvejebringe, før man kunne ligesom gå ind i den her dagsorden. Og det, der siger jeg bare, hvis man venter på det, så tror jeg, man kommer til at vente længe på perronen, fordi det er det, politikere før også har gjort i mange år. Og derfor kunne jeg godt tænke mig, at vi var klar til at handle politisk mere konkret. Og jeg vil gerne tilbagevise kraftigt faktisk, for jeg synes, det er en provokation, at det skulle tale om mavefornemmelser. Altså jeg tror ikke, det at lytte til borgere i Danmark, det at modtage e-mails, det er jo ikke meget anderledes, end at hvis man får mails fra nogen, der er frustreret over hjælpepakker eller andet. Det er jo heller ikke mavefornemmelser, det er jo konkrete oplevelser, som vi jo nogle gange handler på politisk. Så lad os nu lade være med at gemme os bag den problematik, som er reel her. Der er et mørketal. Der er et problem med data i det her. Men det må ikke afstedkomme, at vi ikke handler. Det vil jeg gerne advare imod. Tak til Heidi Bank for de positive meldinger omkring hele indsatsen på arbejdspladser. Det er rigtigt. Det er jo meget det, som er fokus for også det her tættere på udspil, uddannelse ude i landet, fokus på, hvordan vi kan få virksomheder i gang, lån på landet og en lang række initiativer, et opgør med den centralisering, som jeg siger, jo i virkeligheden har støvsuget mange af vores yderområder for de funktioner, som også kunne opretholde lokalsamfund. Vi har vist, at vi kunne stå imod en coronapandemi og politisk tage valg, der gjorde en forskel. Det er det, vi skal overføre til centraliseringen. Det er det, vi skal overføre til nogle af de andre megatrends, som alle har sagt gennem årtier, at det kunne man ikke gøre noget ved, for sådan var verden bare. Også Heidi Bank kredser meget om det her med datagrundlaget, og man kan jo skaffe sig datagrundlag på mange måder. Udvalget her har valgt at holde en høring, synes jeg er en glimrende måde at gøre det på. Udvalget kan jo i princippet vælge at etablere sin egen postkasse, og hvor Folketingets medlemmer i udvalget så opfordrer til at sætte ind med besked om, at man skal vide, at en sag kan gå videre til Finans Danmark til videre behandling. Altså, man er meget velkommen. Det er kun, jeg har jo ikke opfundet de vise sten ved at lave en postkasse, men jeg har fået et billede, som bekræfter det billede, som jeg selv har haft i mange år. Jeg har også hørt nogen, der mener, at man skal kræve af institutterne, at de skal opgøre alle afslag, også dem, der bliver givet i telefonen, og også dem, som i dag ikke bliver opgivet. Altså, det kan man jo have som politisk holdning. Jeg har det bare sådan, jeg føler mig overhovedet ikke i tvivl om, at der er et problem, og jeg er klar til at handle, og det håber jeg også, at Folketinget er. Og det bringer mig over til det sidste indlæg fra Peter Juel Jensen, hvor jeg bare må sige tak, dels for at indkalde samrådet, og dels for at dedikere Venstre, så jeg tror Peter Juel svang sig op til nærmest hele oppositionens dedikation til emnet, og det tager jeg kun positivt ned. Jeg synes, det er naturligt, at vi bruger hinanden og kvalificerer den her dagsorden, for som jeg også sagde tidligere, altså, nu har vi præsenteret en model. Jeg tror på, at den kan noget. Er jeg åben for, at den kan justeres? Ja, selvfølgelig. Formålet er bare for mig, at vi skal løse det. Der er ikke en option i min verden, der hedder, at vi undervejs så kommer frem til at sige, ej, lad os vente, lad os lade være med at gøre noget. Det vil være at misse muligheden her. Og så synes jeg, at vi for at slutte af med det, hele samrådet handler om, og så lukke ned på den baggrund. De enkelte cases, de enkelte personer, er vigtige i forhold til at skaffe sig et billede af situationen. Men deres konkrete situation, hvor de har oplevet ikke at kunne få et lån, det er jo ikke micromanagement, vi skal ind i som politikere og ned og se på deres konkrete sager. Kan vi få dem flyttet over og skubbe dem lidt rundt på skrivebordet? Vi skal forholde os til, at der er strukturelle barrierer i vores samfund, som er hæmmende for lån i yderområderne. Og det tror jeg, det er. Og jeg tror, en statsgaranti kan løse op for de strukturelle barrierer. Det er jo det, politik kan. Det er at flytte på strukturer i vores samfund, og det synes jeg, vi skal være modige til at gøre i fællesskab.
Jeg er klar, og jeg er glad for, at oppositionen også er klar, og jeg er glad for de positive meldinger, både fra formanden og andre partier også. Så lad os få det her til at ske, så vi løser rigtige problemer for rigtige mennesker i vores dejlige yderområder. Tak for i dag. Og tak til ministeren, og tak for at tildele os. Det blev faktisk til 10 minutter ekstra. Det er snart sommer. Det er det, det er. Tak.